Jeg har... jeg har scoret mig den her herrelækre telefon. Med kamera i. SIM-kortet virker ikke endnu, men det burde det snart gøre, og når det gør, så får jeg et nyt nummer og blæ. Men indtil videre, så har jeg den her lækre telefon med et kamera i. Og derfor, så synes jeg, det vil jeg gerne prøve. Det vil jeg gerne. Den leg kunne jeg godt lige tænke mig at prøve at lege, hvor vi lige prøver sådan noget video dagbogs fun-agtigt. Ja, altså, så planen er, at jeg tager mig en smøg nu, og når smøgen er røget, så holder jeg op med at snakke. Det er The Grand Scheme, The Masterplan, og så videre. Jeg var ude på Bispebjerg i dag, og få taget de der klamper ud af min mave, som de har stemplet mig sammen med under operationen. Det gjorde pisse ondt, kan jeg hilse at sige. Specielt fordi et par stykker af dem sad fast i min mave, og det gjorde pisse ondt. Altså. Men nu er de ude, og det er godt, og det går bedre, og de bliver ved med at sige til mig derude, at og det giver mig også, mens jeg var indlagt, og nu, at arret er enormt pænt, sådan lavet, syet sammen-agtigt. Jeg synes, det er stort og småskræmmende, og der er lidt Frankenstein over det. Men det er jo så måske bare mig, der ikke lige er vant til at have et 12 cm langt ar fra navlen ned. Men det fik jeg i hvert fald ordnet i dag, og det var skide godt. Så nu behøver jeg forhåbentlig aldrig komme tilbage til mavetarmkirurgisk afdeling på Bispebjerg Hospital. Udover det, så var jeg oppe hos min læge Gunvar og få lavet den der lægeerklæring til mit arbejde. Så nu har jeg rent faktisk papir på, at jeg ikke må komme på arbejde de næste 6 uger. Hvilket jo er tragisk, altså. Kommer simpelthen til at savne Føtex så meget. Og min varehuschef og alle de rare mennesker, og bare til at savne det så meget, altså. Krafthelvede. Jeg må se, om jeg kan overleve 6 ugers frihed. Det bliver hårdt, men nogen skal jo gøre det, og i kraft af, at jeg for helvede har haft tarmsløn, så synes jeg, det er fair nok, det bliver mig, der får lov til at lege den leg. Det synes jeg. Så, hvad skal jeg bruge de her 6 uger på, ikke? Indtil videre, så har jeg har haft Daniel på besøg, hvilket var rart. Jeg har set Olof i dag, hvilket var super rart. Vi har jo ikke set hinanden i et halvt år eller sådan noget, og det var helt vildt mærkeligt, at der er gået så lang tid, men så kom han på besøg, og det var røvhyggeligt, og vi snakkede og så lidt fjernsyn, og jeg lavede noget mad, og så faldt vi i søvn, og så blev jeg lidt nødt til at smide ham hjem, fordi jeg var røvudmattet. Jeg havde sovet af helvede til i nat for some reason. Jeg kunne bare ikke falde i søvn, hvilket betyder, at Daniel så også har sovet af helvede til, hvilket jeg jo beklager. I morgen skal jeg hjem og besøge Casa de la Delorant. Nisses mor laver pizza til mig, og vi skal så walk the line, og det bliver forhåbentlig skide hyggeligt. Og forhåbentlig, jeg ved godt, det måske er lidt tavligt, men forhåbentlig er Aurelia der ikke, fordi jeg er bange for, at hvis hun er der, så bliver det akavet. Så Aurelia, Nisses kæreste, og det var mærkeligt, og sådan noget sidst vi sås. Så. Onsdag og torsdag har jeg sådan noget halv date med Nell, og vi skal lige aftale noget mere. Så fredag skal jeg på meget fancy japansk restaurant med Daniel. Og
så... Undskyld. Okay. Så, hvad hedder det... Så fredag, når jeg har været ved den der ting med Daniel, så skal jeg... Jamen, så skal jeg vel bo lidt hos ham. Det er det, der er planen. Og så har han forhåbentlig ryddet lidt op, fordi det var lidt et krav, hvor jeg ville komme der, fordi der var efterhånden blevet så klamt, at det kunne jeg ikke rigtig holde ud. Fordi så tøsede jeg de 2 sekunder. Nå, okay. Og når jeg så bor der, så har jeg tænkt mig at, i kraft af det, jeg har tænkt mig at lægge noget besøg forbi Sort Stue. Jeg savner Sort Stue. Og jeg ved godt, jeg har nævnt det, men jeg vil gerne lige sige tak til Svend, fordi du var skidesød. Jeg vil gerne sige tak til Astrid, fordi du var så mor, jeg ordner alting-agtigt i fredags, hvor jeg var hjemme hos jer sidst. Så jeg har tænkt mig at komme forbi og sige hey og være social og sådan noget. Og jeg har tænkt mig at komme forbi Anuen, hvis damen har tid, og lege lægens børn med hendes forældre. Som jo åbenbart finder min sygdomsperiode interessant, hvilket er helt og aldeles fair nok. Jeg finder det sgu også rimelig interessant, det må jeg indrømme. Jeg har det faktisk fint. Jeg er glad for at være hjemme, og jeg er bare, altså det eneste, der sådan pisser lidt på min parade, det er, hvor tynd jeg er. Jeg har tabt mig sindssygt meget på de her 2 uger, det her 1,5 uge. I starten er det i hvert fald først, fordi den første uge lå jeg kunne ikke spise noget, og jeg kunne stort set heller ikke drikke noget. Og den anden halvdel, der havde jeg en sonde stikkende ud af hovedet, og måtte derfor ikke spise noget. Jeg vil skyde på, nu hvor jeg har været hjemme og råæde, vejer omkring de 52 kilo eller sådan noget. Da jeg kom ind, vejede jeg 50 med tøj på. Så. Så tøser, hvis I føler, at jeg er sådan lidt chubby, lidt crapset, hvis I føler, at der sidder lidt for meget på sidebenene, så er tarmslyng the way to go. Fordi alle fortæller dig bare, at du har en maveinfektion, der går over sig selv, og så kan du sådan set få lov til at ligge et eller andet sted og brække dig en hel uge, uden der sådan er nogen, der hæver øjenbryn over det. Det var også noget af det første Gunvar, min læge, sagde til mig, da jeg var på sin dag. Hold kæft, var du tynd, barn. Gå hjem og spis. Tak. Jeg er ikke så glad for det, altså. Jeg troede faktisk, jeg ville blive glad. Jeg troede, jeg ville, eller ikke sådan her, men før jeg blev syg, der havde jeg sådan en eller anden idé om, at den dag, hvor jeg kunne stå ret op og ned, og min lår så ikke rørte hinanden, så ville jeg være glad for det. Problemet er bare, at det er jeg ikke. Altså, at tabe 8-9 kilo over en periode på 2 uger er ikke sundt. Og er ikke særlig flatterende. Jeg føler mig som en korsetfange på et tidligt stadie, det må jeg indrømme. Undskyld, det er bare det der kamera har fucket med mig et par gange, så jeg tjekker lige lidt op på det engang. Men ja, det er jeg ikke så glad for, men udover det, så har jeg sådan set okay, og jeg er skide glad for at være hjemme, og jeg håber aldrig, jeg håber det er slut nu, jeg håber, at nu går det fremad. Ikke desto mindre, så er min smøg færdig nu, hvilket vil sige, at det er jeg også. Og jeg føler mig også lidt fjollet ved at sidde og snakke ud i luften, men jeg tror måske, jeg vender tilbage med en skideballe til vagtlægerne og damebladet. Jeg har sparet en ordentlig rant sammen i alle de timer, hvor jeg lå på hospitalet og ikke kunne sove, så det kommer. No worries. Så ja.